Hvad så sammen, hvis vi sender video? Jeg har... Kom ind, Megan. Halløj, jeg er tilbage igen. Og vi skal have en energidrikstest på den her. Rehab. Peach. Lemon. Peach lemon. Ja. Og nej, mig og Puk, vi er ikke uvenner, hvis der er nogen af jer, der tror, det er uvenner. Ja, vi er ikke uvenner. FIFA. Fordi jeg var på ferie 5 uger, og det kunne jeg ikke gøre for. Det er min mor, der har bestilt visum, og man bliver nødt til at tage på ferie. Markus siger, den er god, den der, så nu får vi se. Hvis Markus siger, den er, hvis den ikke er god, så smadrer jeg Markus. Ja, ja. Og det bliver 1000 kroner. Er det okay? Du siger, den er god. Den smager som helt almindelig juice, mand. Hvad fanden helvede tænker du på? Ja, det er derfor, den smager okay, men... Det er iced tea, mand. Det er bare almindelig iced tea. For helvede, Markus, du er en idiot. Ja, det er lige 1000 kroner. Det er 1000 kroner over for mig til på morbapæ med det samme. Vox Shadow, hvor vi fra 1 til 6. Er også 3. Ja. Jeg tror, den vil være bedre. Vi ses alle sammen.